Her er Lis. Hendes far bor på plejehjem. Lis har det af til svært ved at komme i kontakt med personalet. Hun ville ønske, at hun kunne se de aktiviteter, der foregår på plejehjemmet, og hos hendes far let overskueligt. Når hun skal bestille mad til sig selv og andre gæster, der besøger hendes far, ville hun ønske, at det var mere enkelt. Nu findes der en løsning. Life Manager. Systemet, der gør hverdagen enkel og overskuelig. Få hurtigt overblik over plejehjemmets kalender og aktiviteter. Få et samlet overblik over de ansattes kontaktoplysninger i en nem oversigt. Send hurtigt beskeder til de ansatte og dine familiemedlemmer. Se hvad menuen er og bestil og betal hjemmefra. Med få klik er aftenen arrangeret. Systemet gør det nemt at booke et gæsteværelse, og plejehjemmets bus kan også bookes, hvis din mor eller far er kørestolsbruger. Med få klik bliver kommunikationen meget nemmere. Se mere på www.life-manager.dk.